Det er kraftedeme nok, mand. Helt fucking lille møger, mand. Hvor er du kraft, man skulle op for en halv time siden, mand. Fanden vil du ind? Maja, kan du så have min mad? Ja, undskyld. Kan du så komme afsted? Så rejs dig dog op, altså. Nu skal du væk med dig, mand. Vil du med en skud komme afsted? Her! Børnenes rettigheder. Beskyttelse mod mishandling. Statens forpligtelse til at beskytte barnet mod alle former for mishandling begået af forældre eller andre, og til at forebygge alle former for mishandling, og at hjælpe Staten har en forpligtelse til at beskytte børn mod vold i huset og alle andre former for mishandling begået af forældre eller andre, og til at forebygge alle former for mishandling. Ja, mig. Må forældre godt tæve sine børn sådan flere gange til daglig? Nej, er der på pædagog? Så skynd dig op for helvede, vi har ikke hele dagen. Jeg gør, hvad jeg kan. Jeg skal snakke over din mor. Nej. Ja, nu. Så skynd dig dog. Undskyld. Giv mig en øl. Jeg lærte noget om børnekonventionen i skolen i dag. Og hvad så? Jeg lærte faktisk, at børn har ret til ikke at blive slået hjemme. Ved du hvad? Jeg går kraftigt med, hvad der passer mig, ikke også? Der er jo kraftigt med din kæft, ikke også? Der. Prøv at spise din mad. Jeg har ret til, at I ikke skal slå mig hele tiden. Hvis jeg slår dig, så slår jeg dig. Du kan ikke bestemme over mig. Nu. Vi stiller i her. Jeg skal da snakke med børn. Ej, det skal du kraftigt. Du går der bare med dig. Jo, det er vigtigt. Du går der bare med dig, mand. Du går der bare. Klokken er 19:22, og du er her. Nej, Fister. Hey, kæft stopper med det der. Hvad laver du, hva'? Det kan du sgu da ikke. Ja. Hvad laver du?
Stop. Det var det, jeg sagde. Det er jo helt vildt galt, altså. Det er sindssygt. Nej! Du virker lidt fuld. Det er jeg overhovedet ikke! 3,2. Det er helt sindssygt. Klokken er 19:27, og du er sådan. Jeg ved slet ikke om dig. Nej! Men det ser du. Det er stakkels pus. Den anden siger, jeg tror, den første på det for kødder. Så tager vi hjem til mig under din næseblod, ikke også? Så du nok aldrig nogensinde få lov til at se dine forældre igen, ikke også? Så det her, det er så min pus, ikke også? Så er det sko af. Så går vi indenfor. Stakkels pus, hvor du bliver bare gå ned og sætte dig i sofaen, så ser jeg, hvad der brænder på. Goddag, jeg er fra de sociale myndigheder. Jeg er kommet fordi, at jeg har hørt pigeforældre komme i fængsel. Ja, jeg vil lige stille nogle spørgsmål. Ja, kom ind for det. Hvis du tager plads her, unge mand, så tager du bare, for jeg er i tro. I tager bare. Hvor lang tid har det her stået på? Siden jeg kunne gå. Hvor mange gange slår de der cirka om ugen til daglig? Jeg har ikke talt det, men det er mange gange. Hver dag. Den foreslår dig, at du bliver boende her med din nabo. Ja, vil du gerne det? Ja. Så må du hellere det derhjemme. Ja, jeg skal nok sørge for, at du